Hej, mit navn er Sianne Ferry. Jeg har lige Helle Sofia med her, som har deltaget på min TRE-workshop. Og Helle Sofia, kunne du ikke tænke dig lige at sige lidt om, hvad det har gjort for dig? Jo, det kan du tro. Jeg har blandt andet oplevet, at jeg sover meget bedre om natten. Meget mere stabilt. Jeg har mere overskud, både arbejdsmæssigt og privat. Jeg kan være mere social, end jeg plejer, og det er rigtig, rigtig fedt. Det er noget, jeg ikke har kunnet før. Og så er jeg mere ro sådan, i min krop og i mit hoved. Ja, det skal jo siges, at du har jo lang vej med en efter en hjernerystelse. Ja, det har jeg. Så det har jo været rigtig godt for dig at lære TRE. Det har været fantastisk. Ja. Det har virkelig været fantastisk. Ja. Altså, jeg har færre hovedpiner. Jeg plejer at højst at kunne koncentrere mig et par timer ad gangen, så skal jeg holde en pause, fordi ellers får jeg hovedpine. Okay. Og det er ikke, altså, det er ikke helt væk, men det er meget, meget bedre. Mm. Jeg kan mere, inden jeg skal passe på mig selv. Okay. Allerede nu. Ja. Og det er jeg simpelthen så lykkelig over. Det er helt fantastisk. Fedt. Ja, det er rigtig dejligt. Tak for det. Selv tak. Og hvis du også har fået lyst til at lære TRE og vil vide meget mere, så klik dig ind på min hjemmeside, som er sianneferry.dk.